Velkommen til Dancom TV og TV Vestjylland. På hovedstaden, kanal hovedstaden, der hedder vi Dancom TV. På lokalkanalen, der hedder vi TV Vestjylland. Vi sender på rigtig mange forskellige tidspunkter. Vores sendesider, de står henholdsvis til højre og til venstre. Hvis I har lyst til at lave TV hos os, så skal I være rigtig hjertelig velkommen. Vi vil forfærdelig gerne have så meget lokalt som overhovedet muligt. Vi vil også gerne høre, hvis der er, I laver nogle aktiviteter. I kan enten sms til mig på 40 50 30 50, eller gå ind og sende en mail, og det kan I gøre på dancomtv@gmail.com. Denne udsendelse, den er sponsoreret af Herzegovina i Tivoli. Der er mange ældre mennesker, der går og hygger sig med at spille petang, og en, der er tilflytter, han er flyttet herned til Havnsø, og da han flyttede ind, så synes han ikke, folk hilste på ham. Det var noget mærkeligt noget. Så han siger, de gik og talte klinker i vejen. Det gjorde han noget ved. Han byggede to petangbaner, og det skal I høre mere om nu. Mogens, da du flyttede herud, der gik folk og talte fliser. Hvor mange nåede de til? Ja, det ved jeg faktisk ikke, men det undrer mig. Der var ingen, der hilste. Og i sådan et lille område som det her, der synes jeg, man bør hilse på hinanden. Særligt, hvis der er kommet en ny ind, sådan så de kan føle sig velkommen her. Så du flytter meget rundt for at blive inviteret indenfor til en kop kaffe, eller hvad? Nej. Da jeg var i Osted, der blev jeg bitter petang. Fantastisk klub, der er der. Og da jeg så kommer herned og ikke har noget rigtigt at lave, det er jo nyt næsten alt sammen. Jamen, hvad skal man så gøre? Så besluttede jeg mig for, at jeg ville bygge en petangbane. Og så kontaktede jeg tømmer Finn. Og så kontaktede jeg ham for at få et stykke jord. Om ikke jeg kunne lege et strimmel her af ham. Du kan bare tage sig, altså. Det skal ikke koste dig noget. Jeg kommer nok ikke til at bruge det i mange år. Og jamen, så var det bare med at gå i gang. Så du spurgte, om du må lave en til petangbane, og så blev det til to petangbaner? Ja, jeg ville jo have den deroppe, hvor der var lidt læ og sådan. Men og så havde jeg så mange materialer til overs. Og dem flyttede jeg herned og fik lidt mere. Og så blev det altså til to baner i stedet for én bane. Og hvad er der så sket siden? Der er sket det glædelige, at folk de kommer og spiller petang. Jeg kunne godt tænke mig, at der kom dobbelt så mange. Vi har været 9 her på et tidspunkt. Men det var rart, hvis vi altid var 9. Vi er som regel 4, 5, 6. Det svinger lidt op og ned. Spiller man i alt slags vejr, også når der er sne på? Nej, det gør man ikke. Men i Osted, hvor jeg var, der spillede vi altså, hvis der, banerne de var tørre, eller hvad skal man sige. Vi spillede ikke i regnvejr, men ellers hele vinteren, hvis det var vejr til det, det var en fornøjelse. Hvor mange bor der her i det her nye område? Der er bygget 96 hus, eller andelsboliger. Og så er der det dernede, det er så ud for, så der er faktisk 100 boliger heroppe. Så mulighed for, at der kunne komme mere end 9 er fantastisk stor? Ja, det synes jeg. Og når der er nogen, der tror, jamen I er jo 4, så det er i hold. Det er det bedste, hvis man er 4. Ja. Men vi kan spille både mandag, tirsdag, onsdag, torsdag og fredag, og så til søndag formiddag, lige inden kirketid, ikke også? Er det sådan et pensionistområde? Ja, det må man nok sige ja til. Der bor mange, utrolig mange pensionister. De høje huse, som vi kalder dem, det er dem derovre, hvor der er 2 etager. Der bor en del børnefamilier, men ellers så er det hovedsageligt pensionister. Hvad har du været rundt og spørge de forskellige beboere om? Har I lyst til at komme med og spille petang? Der sker jo det, da jeg begynder på det her, og de går til brusen og tilbage igen. Så standser de op. Hvad skal der være her? Hvad skal der være her? Ja. Ikke også? Og så kommer man i snak med dem. Og der vil jeg nok tro, at jeg har talt med 80% af dem, der var, mens jeg gik og lavede det. Ja. Og mange af dem, utrolig mange, sagde, ej dog, det var vel nok godt. Og vi har så med petangkugler, det har vi har spillet petang før. Så det bliver rart. Men jeg synes bare, at det kniver noget med, at de kommer. Hvad vil du så gøre for, at der kommer nogle flere, og der bliver mere aktiviteter? Snart med dig. Ja. Men ellers,
nu går vi jo vinteren i møde, og det vil sige, at der er ikke ret mange, der bryder sig om at være her, når det er sådan koldt og blæsende. Fordi man er lidt kuldeskær. Ja, vel nok, ikke også? Og selvom nok man går utrolig meget, så holder man ikke varmen ved det. Det gør man jo ikke. Meget tid står man jo stille og venter på de næste, de andre spiller. Lige bestemt, ja. Du kender det. Men så må man have en lille gevisen til at varme sig på. Ja, det kunne man godt have, men jeg ved ikke, om det falder i god jord. Det ved jeg. Men det var der til at prøve. Men i hvert fald, du har taget initiativ, som du er glad for, og beboerne er glad for. Jeg håber, de er glade for det. De lader der til, og utrolig mange, og så kan jeg bare ikke forstå, hvor de bliver af, for de standser jo op og snakker, så jamen, vi har kugler, vi kommer også, men de glemmer at komme. Men er det ikke sådan, når man bliver pensionist, så har man mere at lave, end man nogensinde har lavet, og man forstår ikke, hvorfor man har overhovedet tid til at gå på arbejde? Du har nok ret. Nu er det mere end 20 år siden, jeg har arbejdet, da jeg er over 80. Ja, det kan jeg bare sige. Ja, jeg er fyldt 80. Ja. Så, nej, men jeg købte et hus i Osted, som var en skrækkelig forfatning. En tilstandsrapport, som så helt forfærdeligt ud. Og det købte jeg. Så solgte jeg det, jeg havde nede på Bøgevej. Og det lavede jeg så i stand. Og jeg manglede faktisk ikke andet lidt på udhuset, så var det perfekt. Så går jeg hen og kommer til skade med min højre arm. Og det vil sige, at jeg kan ikke løfte den ud der, og jeg kan tage den og løfte den op, så vil den godt med, men ellers ikke. Og det gjorde jo, jeg kunne ikke passe det hus, jeg kunne ikke lave det færdigt. Og så blev jeg tilbudt en andelsbolig et andet sted her i byen, hvor jeg meget gerne ville bo. Og der fik jeg 2 måneder til at sælge mit hus, men det kunne ikke lade sig gøre. Så den smuttede, og lige pludselig så bliver det solgt. Der gik vel 14 dage efter, at de der unge mennesker her, det var arvingerne, der sagde, at nu kan vi ikke vente længere, for vi har en anden, der står på spring. Ja. Og så kan du godt se, så var det jo, ja, der var ikke andet at gøre end at finde noget andet. Og så kørte de rundt her i området og prøvede at finde noget, og det blev så det derovre nummer 9 i. Så. Og du er glad for at bo her? Nu hjælper det på det. Det gør det. Fordi nu har man lært en del mennesker at kende. Og de hilser alle sammen. Og det er dejligt. Nu skal I møde en pige, som har nogle helt specielle heste. Der er nogen, der samler på nipsenål. Du samler på heste. Hvordan har du fået den interesse? Ja. Jeg synes jo, de er utrolig smukke. Og det var det, der lidt startede, så har jeg altid sådan drømt lidt om en palominofarvet hest som barn. Altså en rød hest med hvid hale og man. Og så fik vi den første fra i 1987, og så er det sådan accelereret lidt siden. Og når der har været nogen, der har været rigtig kønne og gode, så har jeg været nødt til at beholde dem. Og ja, så vi tager den derfra. Ikke? Hvor mange heste har de? Vi har 15. Ja. Der er noget at holde rent omkring. Vi har været oppe her i 25. Ja, ja, men det er jo også med til at holde os i gang og sådan noget. Så. De heste, de er ikke fra Danmark? Nej, de stammer fra Østrig, nærmere Italien. Og de stammer fra en lille by, der hedder Hafling, som ligger på grænsen lige mellem Østrig og Italien. Men den ligger på den italienske side, og der er Haflingerne så opkaldt efter den her by. Var det kun der, du kunne få den hest lige præcis, du vil have? Altså, du kan få dem i Østrig. De stammer fra Østrig i øjeblik. Det er Østrig, der måske har hovedavlen. Gider du lige gå væk? Den er ligesom børn, den er nysgerrig. Ja, det er Østrig, der har hovedavlen af dem. Der, ikke? Ja. Og vi har købt vores. Vi startede med at købe de første af vores. Den første købte vi i Danmark, så har vi så været i Østrig og importeret en hel masse føl. Og i rigtig mange år har vi været i Østrig for at få suppleret bestanden op. Og så fik vi hængsten her for, hvad har vi fået ham, i 2001. Og så har vi så avlet en hel masse føl selv. Og der har vi så også stadigvæk igen beholdt de bedste. Og så har vi så hele tiden solgt løbende ud af dem der. Ikke? Hængsten har været tilbage til Italien? Han har været en tur i Italien, ja. Vi var til Europamesterskaber i Italien med sporten, spring og dressur. Vi var udtaget med 2 heste, der var vi udtaget med hængsten og en hoppe i dressur. Og italienerne var ret vilde med ham og spurgte, om de måtte leje ham. Så han stod dernede fra 2009 til 2010, hvor han har betjent de italienske hopper. Og det er jo sådan meget specielt, fordi det er jo igen lidt ligesom at sende sand til Sahara.
eller sælge sand til Sahara, fordi det er jo ikke normalt, at man tager hængste fra Danmark til moderlandene der, ikke? Nu skal du altså finde kunne sætte ind. Nå, men det er jo fordi, der er noget særligt ved det, men det er kun jer, der kan se sådan noget, ikke? Altså, vi andre er almindeligt døde. Der er en hest, ikke? Jo, på en eller anden måde, men det, der er lidt særligt ved haflingen, det er, at den er ikke så stor, og den kan rides af både voksne og børn. Selv meget store voksne kan ride på den, og selv små børn kan ride den. Den er meget, meget sød og rar og nem at arbejde med. Og så egner den sig både til spring og dressur, og du kan også køre med den der. Og der er også nogen, der bruger dem til westernheste, og der er også nogle af dem, der er brugt til, hvad hedder det, handicapridning der, ikke? Så på den måde er den meget, meget alsidig. Og det er ikke en hest, du tager. Altså hvis du tager en varmblodshest, og du ikke har den reddet i 14 dage, og du går ud og rider på den, så bliver den fuldkommen kuldret i hovedet, og får sikkert også benproblemer, hvis ikke den har været rørt i 14 dage. Men haflinger, den kan du tage ud, og du har den stående i et måned, og så kan du bare altså gå ud og ride den, og ride en tur med den. Gud, jeg ride en tur med den, uden der er noget, ikke? Altså, de er meget, meget søde og nemme at samarbejde med, ikke? Og ham der, han er både tilkørt og tilredet, og han kan også springe. Og han deltog, som sagt, i Italien i spring der. Og han skulle også have været med i år, men der fik han så en benskade, så han var nødt til at blive hjemme i år. Hvad er det, så I gør ved de, der er de bedste af dem? Er de bedste? Det er dem, der er smukkest. Man har noget, der hedder kåringer. Hvor man simpelthen eksteriørvurderer dem. Altså, hvordan ser de ud? Hvordan er farven, højde, størrelse, type? Hvordan går de på deres ben? Og hvordan er de sat sammen sådan med arme og ben og hals og alt sådan noget? Og så får de nogle point for det. Og dem, der så bliver kåret bedst, det er jo så dem, som vi også har størst lyst til at beholde. Inden for ridning, der er der jo utrolig mange konkurrencer, næsten hver weekend. Ja. Jamen, vi har noget, der hedder Haflinger Sport, en sportsforening, som vi har lavet kun for haflingerrytter. Vi lavede den i 2000. Den blev grundlagt i 2006, men i 2008 blev der lavet en stiftende generalforsamling. Og det er så en forening, der arbejder for udbredelsen af haflingersporten i Danmark. Der, ikke? Og der går vi meget ind for primært spring og dressur. Og der kan man så mødes med ligesindede med haflinger og konkurrere med dem. Så du har, fordi det er svært at tage sådan en ud og starte til et almindeligt stævne. Det kan godt være lidt svært, fordi den har selvfølgelig ikke den samme bevægelse som de store varmblodsheste og sådan noget. Men der er rigtig mange af dem, der klarer sig rigtig fint, også mod andre heste nu. Vi havde her i weekenden, der var en af vores hopper. Hun var med til et stævne med en af mine ridepiger, springstævne. Og den blev faktisk nummer 2 ud af 19 heste. Og det var så mod heste, og det er rigtig, rigtig godt gået, ikke? Så de kan sagtens klare sig mod de store heste også der, ikke? Og det er jo fordi, når du som voksen rider dressur eller spring, så rider du mod alle folk på heste. Også selvom hesten er lille. Fordi ellers så kategoriserer man mange af dem som ponyer der. Hvis de er over eller under 1,47, så er det ponyer der. Eller under 1,48, så er det ponyer der, ikke? Og det vil så sige, at børn kan ride dem og starte konkurrencer med dem der, ikke? I har rideskole her også? Ja, vi har en lille rideskole. Og det er jo, det startede mere for, at ungernes veninder kom og red lidt og sådan noget, og så kom forældrene og spurgte, om ikke deres børn kunne få lidt undervisning, og så kom der nogle forældre og spurgte, om de kunne få undervisning og sådan noget, ikke? Så vi rider 2-3 gange om ugen, hvor vi har nogle hold, hvor vi forsøger at lære børn nogle gode, hvad skal man sige, manerer, nogle gode omgangsformer med hesten, lære dem noget om hestens ved og vel, og lære dem at ride på en hestemæssig god måde, ikke? Er det kun piger, der rider? Hvorfor er det ikke? Nå. Det er også drenge. Der er ikke så mange drenge, men det er også drenge. Men du kan jo se, hvis man kigger rundt i verden og ser, hvem der klarer sig bedst, sådan rent springmæssigt og dressurmæssigt, så er det jo mange gange mændene, der holder skansen, ikke? Altså, jeg ved ikke, om pigerne de stopper, når de skal have børn eller ikke har tid eller sådan noget, men det er jo mændene, der er de store springstjerner og de store dressurstjerner mange gange der, ikke? Men i øjeblikket har vi i hvert fald én dreng, der rider, ikke? Og vi har sådan løbende en eller to drenge på holdet der, ikke? Vi står og kigger på alle hestene derude, og de ser ens ud og flotte ud, ja. Og så videre, og så peger du på den. Ej, den der koster noget, og den koster det dobbelt, og den koster noget mere. Ja. Det har noget at gøre med, hvordan de bliver bedømt rent kåringsmæssigt, men det er også helt noget at gøre med, hvor brugsheste egnet de er, ikke? Altså hvor gode og hvor langt de er i deres uddannelse. For en hest, der er
rigtig meget uddannet, som både kan springe og gå dressur og måske køre for vognen. Den er selvfølgelig mere værd end en hest, der ikke er tilredet, eller en hest, som kun lige er i starten af sin uddannelsesfase. Der, ikke? Hvor er det dig, der sådan opdrætter dem og lærer dem at køre med vognen? Det har vi i hvert fald selv gjort, ja. Ham der havde vi ude, fordi han skulle til materialprøve i Østrig. Altså, der havde vi ikke nogen materialprøver i Danmark eller noget. Så der skulle han tilbage til Østrig for at aflægge sin materialprøve. Så før man måtte bruge ham som avlshingst, så skulle han en tur over Østrig for at blive godkendt. Og fordi det koster mange penge at sende kredet til Østrig og sådan noget, så blev vi enige om, at så ville vi bruge nogle penge på at få ham tilkørt professionelt. Så han er blevet tilkørt professionelt, men vi har to andre hopper, som vi også kører med. Og dem har vi selv kørt til, ikke? Og vi har også selv reddet alle hestene til her. Det må være en forfærdelig dyr hobby. bare det at køre til Italien med hesten på med trailer, ikke? Det skal det også. Ja. Altså, man skal have sit bagland i orden, ikke? Fordi ellers så går det ikke. Men det koster mange penge. Men altså, dyrker du faldskærmsudspring eller noget andet, noget, det koster også mange penge. Eller golf eller sådan noget, ikke? Altså, ja. Det hele koster jo, ikke? Så, Men så denne her, det at ride på en hest, det må være skønt at ride ude i en skov, eller ude i naturen i det hele taget, ikke? Det er det også, fordi det er fantastisk. Vi har jo så mulighed for, nu fordi vi bor så tæt på Vesterløn, så vi har mulighed for at ride ud på det her fredede område, der hedder Vesterløn. Og der kan man indløse ridekort ud til, og så kan man ride derude ved stranden, og om sommeren tager dem med ud og svømme lidt hesten og sådan noget der, ikke? Så det er rigtig fantastisk. Og det var også det, jeg startede som. Jeg startede nok som turrytter, og så er det så udviklet sig, eftersom jeg blev lidt ældre, synes jeg også, det er spændende at få dem til at gå korrekt og ride dressur med dem der, ikke? Og i starten var jeg tilfreds, hvis bare jeg kunne ride en LC. Hvad er en LC for noget? En LC, det er jo sådan, det er sværhedsgraderne i dressurprogrammerne, ikke? Men nu er min gamle hoppe og den unge hoppe, jeg har, de er også begyndt at gå LA, og det er sådan lidt højere op i graderne der, ikke? Jeg har altid sagt, når jeg nåede LC, så var det godt, så skulle jeg stoppe der, ikke? Men mere vil have mere. Så. Og de kan mere. Altså, det handler bare om at finde ud af at trykke på de rigtige knapper. Og selvfølgelig skal du både hest og rytter, der skal uddannes. Og det er jo selvfølgelig lidt sværere, fordi jeg har ikke som barn reddet dressur. Der har jeg bare været sådan en vild ponyrytter, som har været ud over markerne og sådan noget. Ikke? Men som voksen synes jeg også, det er lidt spændende at få dem til at gå pænt. Ikke? Så det tager lidt længere tid, hvis man selv vil lære dem det, ikke? Men det er jo også en større tilfredsstillelse, når det så lykkes, og du kan tage ud til stævner med dem og vise, at de faktisk også godt kan, ikke? Også i forhold til store heste der, ikke? Kan man påstå, at en hest er ikke bare en hest? Det kan du sagtens, der, ikke? Der er stor forskel. Altså, især haflingen, det er sådan en meget selvstændig hest. Den er ikke bare sådan en, der gør lige, hvad du siger hele tiden. Den vil godt prøve lidt grænser af og sådan. Den er ret selvstændig. Det er lidt ligesom, hvis man tænker på hundeavl. Der er noget, der hedder spidshund, det er sådan lidt mere selvstændig hund, og så er der en labrador, det er sådan en hund, der er meget, meget nemmere at arbejde med, ikke? Og der har haflingeren sådan lidt spidshundagtig. Den kan godt være sådan lidt sær en gang imellem der, ikke? Men så er det jo... Men er det ikke sådan, at når du sætter det op på nu må jeg hellere gøre, som mor siger. Jo, det meste af tiden, men den kan da også godt finde på at synes, juhu, det her, det er sjovt, eller... I dag gider jeg ikke at gøre, hvad du siger og sådan noget. Så må man jo prøve at finde de rigtige knapper at trykke på, og ellers må man jo bare sige, jamen, det var ikke i dag, vi skulle have en tur, altså, så tager vi en tur en anden gang, ikke? Altså, ikke? Men altså, dem, der bliver reddet, de bliver jo, altså, når jeg rider dem, og det kører, så rides de næsten hver dag, ikke? Så. Når du sætter dig op på en hest, er du så i en helt anden verden? Ja, det kan man godt sige, ikke? Fordi hvis du skal ride, og du skal have noget ud af, så er du nødt til at koncentrere dig 100% om hesten, der, ikke? Og det vil jo så sige, jamen, selvfølgelig, så kan du ikke tænke på indkøbslister og madplaner eller rengøring eller noget, så er du nødt til at være der for at få det optimale ud af, ikke? Og så er man i en anden verden, ikke? Kalundborg, det er simpelthen en aktiv kommune, og det er faktisk en magnet både for folk, der vil flytte dertil, men også for virksomheder. Og kommunen, der var jo kommunesamlægning for et år siden, og det har betydet, at nogle af de pladser, man har, hvor man havde materiel, det har man rykket sammen til et sted nu. Et nyt sted, man har bygget, og det skal I høre om nu. Johan, vej, park og færger, det er et stort område. Ja, det er det, men det er jo, det hænger meget godt sammen med kollektive trafik og infrastruktur, så det her. Der må være noget meget at se til, når det er med alle de veje, og der skal passes om vinteren med sne, og om sommeren, der skal fejes.
Jamen, det har vi jo folk, det er jo gode folk til at tage sig af, så det, men det er da et stort område, og det er et spændende område på mange måder, og et område, som jo er vigtigt for borgerne, bliver løftet. Bliver serviceret, ja. Johan, vi står her med nogle nye, dejlige, lækre lokaler, der er indrettet helt specielt til jeres formål. Ja, og det er vi rigtig glade for. Vi havde ved kommunesammenlægningen 6 gamle materielgårde og 5 mindre pladser, og der har vi fået mulighed for nu at samle det i 2 materielgårde, en nede i Gørlev, og så den her. Den nede i Gørlev, den blev indviet for nogle år siden, og nu er vi så klar til at flytte ind i den nye her i Kalundborg. Og det, der er sket med det her, det er, at det er tidsvarende. Det andet, der skulle bruges en masse penge, hvis det skulle renoveres og være tidsvarende. Ja, bygningen af en gammel materielgård her i Kalundborg var så medtaget af betonens smuldrede og armeringskorrosion osv., at den stod for en meget voldsom renovering, at man faktisk er nødt til at, har været nødt til at bygge ny. Hvad er det for 3 bygninger, vi står ved? Vi har en administrationsbygning her, som rummer dels den faglige enhed Vej og Park, dels entreprenørservices administrative del og personalfaciliteter, omklædning og bad og så videre. Og så rengøringsservice holder også til her. Og så bagved der har vi værkstedsbygninger og vaskerum for rengøring. Og helt ned bagved der har vi en koldhal til materiel og materialer. Hvorfor har I 2 haller her, eller 2 steder, hvor det er, I har det her, i stedet for at samle det hele på ét sted? Det handler om geografien. Hvis vi skulle bringe maskiner og materiel fra et sted ud i hele kommunen hver eneste dag, så ville der gå alt for lang tid på landevejen. Så er det simpelthen rationelle grunde? Ja, altså som tingene er nu, så er vi nået ned på det niveau, som er fornuftigt i forhold til at dække området. Så det ser godt ud. Hvad er det for områder, der er her? Undskyld. Er det vej, og det er park, og det er færger? Jeg er chef for vej, park og færger. Ja. Selve færgedelen holder faktisk over på Sejrø, så der tager jeg over en gang med. men her i huset er det vej og park, altså en faglig enhed, det vil sige vejmyndighed, og bestiller dem, der sikrer kvaliteten, er hvad skal man sige, den bedst opnåelige for de penge, vi nu har til rådighed. Og så er det entreprenørafdelingen, som er dem, som udfører arbejdet for en del af de aktiviteter, som laves her i kommunen. Og så holder rengøringsservice til, som udfører en del af de rengøringsopgaverne i kommunen. Det er en selvstændig enhed, som holder til her i samme hus som os. Berlingske Medier, de har så mange kontakter til rejsebranchen, at de kan komme med nogle rigtig gode tilbud. Sisse, Berlingske Medier er fantastisk aktiv, og i alle de blade, I har, der har I annoncer for forskellige rejser. Hvor mange forskellige rejser har I? Ja, vi har gerne over 80 forskellige rejser, og det er jo noget, der både går ind og dækker kulturrejser, det er badeferier, det er storbyferier, det er aktive ferier, så der er mange forskellige typer rejser. Der er en speciel grund til, at vi står foran Operahuset. Ja, fordi vi har nemlig også givet vores læsere en unik mulighed for at komme ned og opleve verdens store sopran, Anna Netrebko, som der skal ned og lave en meget sjældent opført russisk opera, Tchaikovskis Jolanta, som der bliver opført her til januar måned. Og i den forbindelse, der har vi så fået arrangeret en speciel rejse, hvor man kommer ned i 4 dage i Barcelona, og udover at komme ind og få denne store opera-oplevelse på deres store opera-scene, så vil der også være mulighed for at kunne komme rundt og opleve den meget spændende by, som Barcelona nu er med dens arkitektur osv. Men foregår det på den måde, at man tilmelder sig jeres tur, og så bliver man guidet rundt med en rejseleder, eller er man på egen hånd? Der er dansk rejseleder med på turen, så man bliver holdt i hånden hele vejen. Og det er også interessant, fordi at man er med en guide, som der både kender til byen, men også har en stort kendskab til de operaer, som man kommer ned og oplever. Det må være et spændende job, du har, fordi opera er én ting, og charterrejser er noget helt andet. Jamen, det er også meget spændende at være så heldig at få indblik i så mange forskellige rejsebureauers mange produkter og deres måde at arbejde på, og gå ind og skulle finde så mange forskellige tilbud, som der dækker
enhver smag. Nu er det sådan, at man jo ikke behøver nødvendigvis at være abonnement på vores aviser, men man kan også bare blot ved at besøge vores hjemmeside, gå derind og læse mere om rejserne og kunne tilmelde sig sådan der. Der er mange firmaer, der allerede har bestilt plads til firmaets julefrokost. Dem, der ikke har det, kan nå det endnu. Og et af de steder, der er meget eftertragtet, det er Herzegovina i Tivoli. Ivan, allerede nu er firmaerne begyndt at bestille julefrokoster for at være sikre på, at de overhovedet kan komme herind til jul. Altså, Tivoli er kendt som virkelig madmaker og underholdningsmaker. Så i år, faktisk, vi har allerede fået nogle aftener totalt optaget. Vi plejer de weekender, altså tre weekender, det vil sige 6 dage hver, i faktisk et års tid forud. Fra sidste år indtil i år, det har været altså forudbestilt. Så det er, det kører godt, det gør det. Laver I nogle specielle aftener med underholdning, hvor det er, at enkelt personer og ægtepar og små grupper kan tilmelde sig? Ja, det har vi. Vi har en speciel menu, hele aftens menu, med speciel tiltag og med underholdning. Hele aftens arrangement, den starter klokken 19, og det slutter klokken 02. Så der er lidt til enhver smag. Denne udsendelse var sponsoreret af Herzegovina i Tivoli.